Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Frederik Ram, velkommen til. Du er nu sønderjyskespiller. Hvordan er det at være sønderjyskespiller lige pludselig? Jamen, det har været meget hektisk, men det er sindssygt rart. En rigtig, rigtig fed klub, og også en fed start at få her. Det er altid dejligt med en sejr. Jeg kan forstå, at det har været et hektisk par timer her på sidst. Kan du prøve at forklare lidt om det? Ja, men det kan jeg godt. I kort træk, så har jeg selvfølgelig ikke haft nogen kontrakt, siden jeg min kontrakt udløb med Roskilde, og har nu gået en måneds tid her, for at se, hvad der skulle ske. Og så er jeg faktisk oppe på Island hos min familie, da jeg får et opkald fra Toivo. Og vi får så snakket sammen en del, og vi skal så finde ud af, hvordan vi kan få løst det, og heldigvis så gik det. Hvad er dine tanker omkring Sønderjyske som klub? Jamen, jeg var hernede for 4 år siden og prøvetrænede den sæson, hvor jeg sluttede 2'er. Så jeg kender godt til klubben og kender også menneskerne omkring. Jeg har også kun hørt positivt om det. Mentaliteten er meget det med hårdt arbejde, og det er det, man kommer længst ved, og det passer rigtig, rigtig godt til mig. Hvad er så dine forhåbninger med dit ophold her i klubben? Nå, men nu skal jeg selvfølgelig lige lande, ikke? Det var første dag, hvor jeg lige har set drengene, så først og fremmest skal jeg lige ind og lære dem bedre at kende. Og så skal jeg bare arbejde hårdt, som jeg plejer at gøre, og så arbejde mig ind på holdet. Jeg er ikke kommet her for bare at sidde og hygge mig. Jeg vil selvfølgelig gøre alt, hvad jeg kan for at overbevise træningsteamet om, at jeg skal spille. Det vil jeg altid gøre. Så det er klart og først og fremmest min plan. Men lige i dag, der sad du netop på bænken, jo. Du er lige kommet til selvfølgelig. Hvordan var det at være på Sydbom Park og overvære en sejr her i premieren? Fantastisk, fantastisk. Altså, det er først og fremmest fyldt med rigtig, rigtig mange søde mennesker, som har taget rigtig godt imod mig. Og så starte det hele med en sejr, det er fantastisk. Og som du kan se, så har jeg også fået en del vand i omklædningsrummet, så der var højt humør. Det er dejligt.